Mads her med en lille kort praktisk information. I dagens guidede meditation kommer du til at ligge lidt ned i skovbunden, så måske er det en god idé at tage et tæppe med. Velkommen til Special Treatment. Velkommen i skoven. Mit navn er Mads Ananda Lodal, og det her er nummer 3 i en serie af 7 guidede skovmeditationer, som du kan bruge, mens du er ude i skoven. Du finder hele serien på specialtreatment.dk/skov, hvor du også kan læse mere om videnskaben bag naturterapi og skovbad, og få adgang til endnu flere ressourcer til din egen terapi og self-care. De her guidede meditationer er lavet, så du kan høre dem, mens du er i en skov. Men du kan også bruge dem på stranden, på en eng, i en park eller endda i en have. Hvis du ikke allerede er ude i skoven nu, så stands optagelsen her, og vent med at høre den, til du er kommet derud. Alle optagelserne starter med, at du går lidt rundt i skoven med åbne øjne, mens jeg fortæller dig lidt om dagens meditation og baggrunden bag den. Så hvis du er klar, hvis du er ude i skoven, hvis du har tøj nok på, fået lidt vand at drikke, fået tisset af og alt det der, så lad os komme i gang med dagens guidede skovmeditation. God fornøjelse. Velkommen i skoven. Se dig omkring. Træk vejret. Hvis det føles rigtigt for dig, der hvor du er lige nu, så kan du tage dine sko af i dag. Gå lidt rundt med bare tæer. Hvordan har du det i dag? Hvad er det for en slags dag for dig i dag? Hvordan ser det ud der, hvor du er? Kan du se langt? Er der nogle dufte? Er der andre mennesker? Kan du få øje på nogle dyr? Brug et øjeblik på at lægge mærke til, om der er nogle bevægelser i nærheden. Det kan være dyr, der bevæger sig, eller mennesker. Det kan også være planter. Hvis du lægger hovedet tilbage og kigger op, så kan det være, at du kan se trækronerne bevæge sig. Vi starter med at lave en lille kropslig øvelse, så prøv at finde et sted, hvor du kan stå. Og så stil dig med fødderne parallelt, en lille smule spredte, skulderbredde. Fødderne parallelt, en lille smule spredte, skulderbredde. Og så bøj i knæene. Bøj knæene lige nøjagtigt langt nok ned til, at du kan mærke, at dine lårmuskler bliver aktiveret. Læg mærke til, at lårmusklerne spænder op her. Og så prøv at blive stående her. Du skal blive stående i så lang tid, at det begynder at blive rigtig hårdt i lårmusklerne. Bare bliv stående noget tid endnu. Det er okay, hvis det syrer lidt til, eller du begynder at ryste lidt i lårmusklerne. Og jeg skal også nok forklare, hvorfor vi laver den her øvelse lige om lidt. Til at starte med, kan du prøve at mærke. Observere, hvad du mærker. Kig dig lidt omkring. Er der nogle forandringer i din vejrtrækning? Nogle forandringer i dit humør? Bliv stående så længe du kan, og bliv stående lidt længere, end du føler du kan måske. Også lige læg mærke til, hvad der så sker. Og når du ikke kan længere, så bare rejs dig op igen og begynd at gå lidt rundt.
I dag skal vi arbejde med vægt, kontakt. Vi skal ligge ned på et tidspunkt. Vi skal undersøge fornemmelsen af vægten af din egen krop. Fornemmelsen af kontakten med jordoverfladen. Så begynd bare at gå lige så stille og langsomt rundt, der hvor du nu er. Bare lad kroppen selv finde vej, hvor den nu gerne vil hen i skoven. Og tænk hele tiden på at sætte tempoet ned. Langsomt. Hvis du har lyst til bare at stå stille, så er det også helt fint. At mærke vægten af sin egen krop kan være en meget, meget simpel og meget effektiv metode til at lande i her og nu, til at være til stede her og nu. Det kan være en meget effektiv metode, hvis man har angst, hvis man bliver nervøs, hvis man for eksempel skal noget eksamen eller et jobinterview eller noget andet, man er nervøs for. Det kan være en meget effektiv metode til at falde til ro om aftenen, når man skal sove, hvis man har svært ved at sove. Eller hvis man er forvirret eller overvældet, hvis der er alt for mange sanseindtryk, eller hvis nogen fortæller en noget, eller siger noget, eller gør noget, som man synes er meget svært at håndtere følelsesmæssigt. Så kan man altid vende tilbage og mærke vægten af sin egen krop, ligesom man også kan vende tilbage og mærke sin egen vejrtrækning. Ofte når vi bliver overvældet, eller når vi mærker angst, eller stress, eller nervøsitet, så kan vi næsten få en følelse af, at vi er vægtløse. Og det kan føles meget ubehageligt. Og så kan det være rart og støttende at prøve at vende tilbage og mærke sin egen vægt. Det var det, vi prøvede med at aktivere lårmusklerne lige for et øjeblik siden. Lårmusklerne og ballerne er nogle af de største muskler i kroppen. Og hvis vi aktiverer dem i så lang tid, at de begynder at være belastede, at de synes, det er, nu er det meget hårdt, så er det også en måde at kalde os selv tilbage til kroppen på. Kalde os selv tilbage ud af den her vægtløshed, ud af den her fornemmelse af at være overvældet. Prøv en gang at eksperimentere lidt med det, mens du går her. Du kan måske stille dig på et ben. Og du kan også prøve at eksperimentere med at gøre det helt diskret. Ligesom du måske ville gøre det et sted, hvor der var mange mennesker, og du kunne være nervøs for, om du så mærkelig ud, eller noget i den stil. Prøv at lægge mærke til, at du kan lægge hele vægten over på det ene ben. Bøje i knæet på det ben, som vægten er på, og så stå der lidt. Læg mærke til, hvordan din krop ligesom kalder på din opmærksomhed. Prøv at eksperimentere lidt med at holde balancen på en fod ad gangen. Og du kan eventuelt lukke øjnene, hvis du synes, så du bedre kan koncentrere dig om fornemmelsen i kroppen og fornemmelsen i balance. Prøv at lege lidt med det, mens du går rundt. Du kan prøve at fordele vægten på forskellige måder på fodsålerne.
Læg hele vægten på hælen på den ene fod først. På den anden. På begge fødder. Eller ude i tæerne. Først på den ene fod. Så på den anden. På begge. Bare giv dig selv lov til at lege lidt med den her fornemmelse af vægt og balance og kontakt med overfladen på jorden. Og igen, hvis du har mod på at tage skoene og strømperne af, så kan du prøve at gøre det med bare fødder, så du kan mærke kontakten mod huden, mod fodsålerne. Jeg kan ikke huske, hvem det var, der sagde det, men det har nok været den buddhistiske mester Thich Nhat Hanh, men jeg kan bare huske billedet i hvert fald af, at man skulle tænke på, at det er ligesom ens fodsåler kysser jorden, når man går. Det er et fint billede. Forestil dig det, når du går rundt her. Hver gang du sætter din fodsål på jorden, så er det et kys på planeten. Hvordan er det? Træk vejret. Du kan lukke øjnene, hvis det føles rigtigt. Og hvis du gerne vil have åbne øjne, så kan du kigge op en gang imellem. Begynd nu lige så stille at finde et sted, hvor du kunne tænke dig at ligge ned. Du skal ligge på ryggen. Måske et kvarters tid, 20 minutter. Og du skal kunne ligge uforstyrret. Vent med at lægge dig ned. Du skal ikke lægge dig ned endnu. Bare find et godt sted. Du får et øjeblik til at finde et sted. Vent lidt endnu med at lægge dig ned, og hvis du har brug for mere tid til at finde et godt sted, hvor du kan ligge, så kan du sætte optagelsen på pause og bruge al den tid, du har brug for. Og hvis du har fundet dit sted, så kan du brede tæppet ud. Hvis du har et tæppe med, lave en lille plads til dig selv. Og vent lidt endnu med at lægge dig ned. Så hvis du har bredt tæppet ud og gjort pladsen klar, så kig dig lidt omkring. Se hvor det er, du er landet.
Hvad er det for et sted, du har fundet? Hvad kan du godt lide ved det her sted? Og når du så ligger der ned nu her, så prøv at gøre det med din opmærksomhed omkring vægten i kroppen, vægtfordelingen. Læg mærke til, hvordan vægten fordeler sig, og du må gerne begynde lige så stille at ligge der ned nu. Læg mærke til, hvordan vægten fordeler sig måske på knæene, hænderne, albuer, baller. Hvordan vægtfordelingen skifter og flytter sig. Og læg også mærke til, hvad det er for en fornemmelse, du har, når du ligger derned. Er det en oplevelse af, at du kollapser? At du giver dig hen? At du falder? At du finder ro? Hvad er det for en fornemmelse, du har, nu hvor du ligger derned? Bare brug lang tid på at lægge dig ned. Gør det langsomt. Bevæg dig lidt rundt på tæppet måske. Og prøv så at finde ind i en behagelig, afslappet stilling, hvor du ligger på ryggen. Bare brug et øjeblik på at få dig lagt godt til rette her. I skovbunden eller i græsset eller hvor du nu ligger. Måske skal du lige justere noget, så hovedet ligger rigtigt. Læg mærke til, om du vil have armene ned langs siden, eller om hænderne skal ligge på maven. Skal benene ligge strakt ud, eller skal du have fodsålerne ned i jorden, så knæene er bøjet? Prøv at se, hvad der føles rart. Det er ikke så vigtigt, hvordan du ligger. Det er bare vigtigt, at du ligger godt og behageligt. Og prøv nu at lægge mærke til vægten af din egen krop, som du ligger her. Hvordan er det anderledes, end da du stod op? Hvordan er det anderledes, end da du stod med bøjede knæ og aktiverede dine lårmuskler? Hvordan er vægtfordelingen? Er der nogle steder, der føles særligt tunge lige nu? Din egen helt subjektive oplevelse. Er der nogle steder, der føles tungt? Er der nogle steder, der føles let i kroppen lige nu? Forestil dig knoglerne inde i kroppen. Dit skelet. Rygvivlerne, der ligger som perler på en snor hele vejen op langs ryggen. Og udgør rygsøjlen. Du må gerne bevæge dem lidt, hvis du har lyst. Bækkenet, den store skål, der er i bunden af din krop. Hofterne der. Og de store, lange knogler i benene. Og de mange små, fine knogler i fingrene og tæerne. Og du må gerne bevæge fingrene og tæerne, hvis du har lyst. Selvom du kan forestille dig knoglerne inde i kroppen, som bevæger sig.
Læg mærke til de steder på kroppen, der rører ved jordens overflade. Skulderbladene måske. Hælene. Ballerne. Baghovedet. Læg mærke til din vejrtrækning. Og forestil dig, at du trækker vejret igennem de steder i kroppen, der har kontakt med jordens overflade, som om du suger luften op af jorden og ånder tilbage ind i jorden igennem de steder på din krop. Forestil dig, at du trækker luften ind igennem ryggen, ind i din egen krop, ned fra jorden, og puster det ud igennem munden, op i himlen. Og du kan have åbne øjne eller lukkede øjne, som du må have lyst. Træk vejret ind igennem ryggen, ind i din egen krop, ned fra jorden. Og pust ud igennem munden, op i himlen, op i luften, op i trækronerne. Hver gang du ånder ind, så ånd helt ind, som om du vil suge al luften ud af jorden. Og når du ånder ud, så pust helt ud og tøm lungerne fuldstændigt for luft. Pust luften helt op i trækronerne. Læg mærke til det aftryk, din krop laver på jordens overflade lige nu. Og se om du kan gøre det aftryk en lille smule større ved at gøre dig selv en lille smule tungere. Jorden kan bære hele din vægt. Du kan give slip i alle muskler, alle spændinger. Du kan gøre dig helt tung. Du kan give dig helt hen. Du kan give helt slip. Du kan kollapse ned i jorden, ned i planeten. Den kan sagtens bære din vægt. Den kan sagtens bære alt det, du bærer på. Alt det, du bærer på, kan planeten hjælpe dig med at bære. Læg mærke til dit åndedræt, og for hver gang du ånder ud, så giv dig selv lov til at blive endnu tungere, endnu blødere, endnu mere afslappet. Giv dig selv lov til at være som en lille baby, der giver sig hen i sin forældres favntag. Du er tryg her. Der er ikke noget, du skal.
Der er ikke nogen, der forventer noget af dig. Du skal bare være til stede og trække vejret. Det er det eneste, du skal her. Læg mærke til vægten af din egen krop, sådan som du oplever den lige nu. Og hvis der er noget, du har lyst til at gøre, så bare gør det. Hvis der er nogle bevægelser, der kommer frem i kroppen, så bare lad dem komme frem af sig selv, uden at tænke over det. Bare lad kroppen gøre det, den nu vil gøre. Hvis der er lyde, du har lyst til at sige, hvis du har lyst til at sukke, eller strække dig, eller gabe, nynne, brumme lidt, hvad som helst, så bare lad det ske. Og lad os så prøve en anden tilstand, en anden kontakt med jordens overflade. Prøv engang at skubbe fra mod jordens overflade, men uden at bruge armene, benene og hovedet. Med det midterste af kroppen fra hofterne og op til halsen og ud i skuldrene. Prøv at skubbe fra, som om du prøver at komme væk fra jorden, som om du prøver at sætte en grænse over for jorden. Som sådan en baby, der prøver at løfte sig op, som ikke har lært at kravle endnu. Som om du skubber fra. Som om du vil have jorden til at give slip på dig. Eller du vil sætte en grænse, eller du vil mærke, her går jeg til, og der går du til. Her er min overflade, og her møder den din overflade. Der er ikke nogen forkert måde at gøre det her på. Bare prøv at lege lidt med det. Prøv dig lidt frem. Se om du kan skubbe af, skubbe fra. Som når man skubber en båd ud på en sø fra en bådebro. Du kan skubbe med skuldrene, ballerne, hofterne, rygsøjlen, skulderbladene. Skab så meget afstand til jordens overflade, som du nu overhovedet kan, uden at bruge benene og armene og hovedet. Og lad os så prøve en tredje form for kontakt med jorden. Og her må du bruge hele kroppen igen. Armene, benene, hovedet og hele kroppen. Prøv en gang at række ned i jorden, som om du vil tage fat i den med hele kroppen. Som om du vil suge jorden op i dig, som om du vil kramme den eller omfavne den, holde fast i den, som om du vil sikre dig, at den ikke slipper væk eller forsvinder, eller som om du vil holde fast i den, fordi du er bange for at falde af, eller som om du bare længes efter den, holder af den, elsker den og vil holde fast i den. Brug hele kroppen her, brug hovedet og baghovedet og nakken, skulderbladene, albuerne, knæene, fødderne. Hold fast i jorden, hold fast i jordens overflade.
Der er ikke nogen forkert måde at gøre det på. Bare lege lidt med det og eksperimentere lidt med det. Træk vejret. Mærk temperaturen på dit ansigt. Mærk dit eget tøj, mens du gør det her. Læg mærke til fornemmelsen af tøjet mod huden. Og vend så tilbage til den her første kontakt, hvor du bare giver dig hen. Giv helt slip. Giv helt slip som den her baby, der læner sig ind i sin forældres favntag. Luk øjnene, hvis de ikke er lukkede. Luk munden og træk vejret igennem næsen. Slap af i fingrene. Slap af i skuldrene og lad skuldrene falde helt ned. Slap af i ansigtet. Lad kæben falde ned. Lad tungen falde ned i bunden af munden. Mærk vægten af din egen krop igen. Og lige om lidt vil jeg bede dig om at åbne øjnene. Og når du gør det, så vil jeg bede dig om at gøre det med et venligt og åbent blik. Prøv at se, om du kan åbne øjnene og så se alt, hvad du ser på én gang, uden at fokusere på noget, som om du har sådan et panoramablik, som om du ser hele dit synsfelt lige meget. Og så må du godt åbne øjnene. Vær bevidst om, at du ser direkte ud i universet. Du ser direkte ud i det ydre rum, ud i kosmos. Vær bevidst om, at du ligger på ydersiden af en stor, rund kugle, der flyver igennem det ydre rum med tusindvis af kilometer i timen. Der er ikke noget op eller ned. Måske vender du nedad, måske vender du opad. Din vægt er din krops tiltrækning til planetens vægt.
Vær bevidst om, at du ligger på ydersiden af en kæmpe stor kugle, fuld af vand, bjerge, enorme dyr og bitte små dyr. Mennesker, der griner, læser bøger, cykler, flyver i flyvemaskiner, går på arbejde. Du ligger her og kigger ud i universet. Samtidig løber floderne ned igennem landskaberne. Bjergene rejser sig ved siden af hinanden med sne på toppen. Regnorme kravler rundt nede i jorden. Og det eneste du skal gøre lige nu, det er at trække vejret. Dagens guidede skovmeditation er ved at være slut for i dag. Du kan blive liggende lige så længe du har lyst. Og hvis du har lyst til at fortsætte det her undersøgende arbejde med vægten
så kan du prøve at være opmærksom på din kropsvægt resten af dagen. Hvordan ændrer den sig, når du for eksempel er på farten? Hvordan føles din kropsvægt, når du sidder i bussen eller toget eller på cyklen eller i bilen? Hvordan føles din kropsvægt, når du går hurtigt eller løber, i forhold til når du står stille? Læg mærke til, om der er nogle steder i kroppen, der føles særligt tunge lige nu. Og om det måske er andre steder, der føles særligt tunge på et andet tidspunkt i dag. Du kan blive liggende her lige så længe du har lyst, og hvis du gerne vil rejse dig op, så kan du starte med lige at vrikke lidt med tæerne, vrikke lidt med fingrene, vrikke lidt med hofterne fra side til side. Tag dig god tid, når du rejser dig op. Tag dig god tid og væk kroppen langsomt op. Stræk dig lidt, gabe. Svej lidt med kroppen, når du kommer op og stå. Væk kroppen langsomt til live. Det her var nummer 3 i en serie af 7 guidede skovmeditationer. Jeg glæder mig til at være sammen med dig igen i den næste optagelse. Ha' en god dag. Nyd skoven. Nyd dit liv.